Hej og velkommen til EasyCam. I den her film der skal vi se lidt nærmere på Phantom 500, et 5-personers kuppeltelt fra EasyCam. Hvis vi starter med at tage et kig på oversejlet her, så er det et PU-belagt polyester med et vandsholdtryk på 3000 mm, og det er samtidig et brandhæmmende materiale. Syningerne på teltet. Alle syningerne rundt på teltet er tapet på indvendig side. Stængerne, som er glasfiberstænger, er alle farvekodet, så det gør det nemt og hurtigt at påføre med de rigtige stangkanaler. Her en rød og en sort. Og bardunerne på teltet er alle formonteret fra starten af, så det gør det nemt og hurtigt at tage dem i brug. Her på fronten af teltet har vi et overdækket ventilationspanel. Vi har nogle gode store vinduer. Og på bagsiden af vinduerne har vi gardiner, som giver mulighed for at lukke vinduerne til, hvis man ønsker det. Kigger vi herinde i en dejlig stor og rummelig apsis, så har vi en bund i apsis, som er syet fast på inderteltet. Og der er god ståhøjde herinde. Kigger vi på inderteltet, så har vi myggenet i hele døren ind til inderteltet. Vi har et godt dejligt ventilationspanel bag til i inderteltet og en strop, som er mulig for at hænge en lampe. Vi har opbevaringslommer over langs siden i inderteltet her. Bunden i både inderteltet og herude i apsis er lavet af et polyethylen materiale, som er 100% vandtæt. Det var en lang række af de features, der er på Phantom 500. Tak fordi I kiggede med.